Velkommen til komiarbejde.dk. Her følger vejledning i, hvordan du sætter din ansøgning rigtig lækker op, bare ved brug af PowerPoint. Det første du gør, det er, at du går ind under PowerPoint selvfølgelig. Og i PowerPoint, når du har åbnet et standarddokument, så klikker du ind under Design. Under Design vælger du sideopsætning. Under sideopsætning, der vælger du selvfølgelig A4. Det er i hvert fald det, man for det meste bruger. Stående og OK. Så sletter du de her elementer, der ligger fra PowerPoint siden, og du har nu en helt blank side, som du er klar til at bygge din ansøgning op på. Du går ind under Indsæt, så vælger du tekstboks, markerer en tekstboks, og så inde i Word har jeg gjort teksten klar. Og der kan I se, at jeg har, hvem det er til og hvem det er fra. Den copy-paster jeg. Over i mit PowerPoint-dokument. Og så har jeg sådan en tekstenhed med min til- og fra-tekst, som jeg kan flytte frit rundt. Og allerede der er det jo noget nemmere at lave et lækkert layout og få det til at passe helt perfekt, når man kan i Word. Det næste vi gør, det er selve hovedteksten til ansøgningen. Jeg laver en ny tekstboks. Går ind i Word og henter den her røvletekst, jeg lige har fået fat i. Natur og copy-paste. Nu har vi det, der ligner en helt standard ansøgning, som vores mor lavede den, som lavede sådan noget. Men vi kan flytte lidt mere rundt på det og lave nogle lækre layout-ting, fordi der er nogle grundfunktioner her i PowerPoint, som gør det muligt at lege med layouts. Vi går ind under Indsæt, og her er en masse figurer, du kan lege med. Der er sådan en stjernesplash, hvis du nu vil sælge dig selv som et tilbud til arbejdsgiverne eller lignende. Eller der kan være nogle pile, hvis du vil lave et helt alternativt layout, eller det er egentlig op til fantasien. Ja. Jeg vælger nu at bruge den her kurve. Der er jo sådan en frihåndstegning, og det er fordi kurven giver mulighed for at lave sådan nogle dejlige, bløde, afrundede former. Det kan jeg godt lide. Så har vi sådan en her, der ligger midt i det hele. Så kan man dreje lidt på den her, hvis man vil. Man kan også give den en helt anden farve. Så kan man dobbeltklikke. Der kan man vælge fyldfarve eller kontur til den. Jeg vælger en forudvalgt. Der er sådan nogle standard nogle. Der er blandt andet en her, som giver sådan en fed skyggeeffekt, synes jeg. Så lægger den jo hen over teksten, det er når der er rullet. Så højre klikker man og vælger at placere bagved. Så går man ind i Indsæt, for nu skal vi have en figur mere på. Den her gang vil jeg gerne have en cirkel. Den skal være her. Vi gentager manøvren ved at dobbeltklikke. Jeg synes, den skal være sort. Se, det ligner næsten en eller anden form for sportslogo fra 80'erne. Lad os så sige, at vi skal have skrevet på, at det er en ansøgning, fordi den du sender den til er tungnem. Så kan du gå ind under Indsæt. Så har vi også en funktion, der hedder WordArt. Jeg vælger den her orange, der minder lidt om. Så får vi sådan en tekstfelt her. Det kan vi lige flytte op, så vi kan se, hvad vi skal gøre. Så går vi ind og taster ansøg. Og det der så er, det er, når du har sådan en tekstfelt her, så kan du selvfølgelig flytte på det. Men du kan også gøre noget ved selve teksten. Der er noget her, der hedder teksteffekter. Nu kan vi godt tænke os at lave sådan en halvcirkel. Så hvis vi klamrer den sammen, så kan vi se, så bliver den næsten helt rundt. Man kan også sådan lidt den vej. Så kan man lige sætte den ned over, og lige med piletasterne passe den til. Se, det er da smart. Lad os så sige, at man har lyst til at putte et billede på. Nu har jeg bare nogle standardbilleder på computeren. Jeg har for eksempel de her afskyelige gule tulipaner her. Eller beklager, hvis du godt kan lide gule tulipaner, det kan jeg ikke. Dem vil vi have ind i toppen. Men de skal jo ikke være oven i teksten, så igen går vi højre klikker vi på billedet, og så hen under placer bagerst, og så placer bagerst. Så kan det være, at vi lige skal have justeret den her lidt til. Det gør vi sådan her. Og så kan man ikke læse teksten så godt. Så kan vi markere teksten igen, så kan vi jo gøre den hvid, tyk. Så kan man næsten læse, hvad der står. Den her tekst er også lidt for højt op, synes jeg. Kører vi lidt ned. Den her justerer vi også lige. Sådan. Så har vi jo egentlig en ansøgning, som jeg synes... det er klart, en layouter, der er uddannet, eller en grafiker, vil jo... ikke være specielt imponeret, men jeg antager ikke, du søger grafikerjobs, fordi så sad du slet ikke og så sådan hvordan man vil aflige i PowerPoint. Men vi har egentlig en ansøgning, som de fleste godt vil være bekendt at sende ud, og som er noget pænere end det, man plejer at kunne sætte op. Så kommer man ind under filer og gem som, og det er fordi langt de fleste vil gerne, at de kan få lov at modtage din ansøgning i det, der hedder PDF. Jeg håber, I fortsat vil følge med på komiarbejde.dk. Og hvis I vil have inspiration til layouts, så vil jeg anbefale jer at søge på
Googles billedsøgning. Søg på Awesome Resumes eller noget lignende. Der er rigtig mange fede eksempler, og mange af dem kan I faktisk lave i PowerPoint. Husk at anbefale Kom i Arbejde.dk til jeres venner.